Hej, velkommen tilbage til en episode af Den Køsning. Her er jeg med mig selv. Surprise! Jeg er her sammen med Josefine, anime girl, som så lige var en kæmpe kaktus. Ja, det var Redstone Lessons part 1. Vi har tænkt os at dele vores parts op i flere forskellige. Det kommer an på, hvad det handler om. Men den handler om Redstone Clocks. Josefine, kommer du herned? Om lidt. Okay, jeg ser noget. Okay. Det her, det er den første klokke, vi har. Josefine trækker håndtaget. Ja. Se. Som I kan se, så når du har trykket håndtaget, så stopper den med at køre. Så stopper den. Og hvis man trækker igen, så starter den igen. Jeps. Det er en simpel klokke. Ja. Her har vi to klokker, som vil brænde ud, hvis de kører. De tænder automatisk igen, når de er blevet kolde, kan man sige sådan. Og så har vi en piston klokke, en af de hurtige klokker, som Josefine tydeligvis godt kan lide at blive slået af. Ja, den kan man også slukke med en håndtag. Ja. Josefine. Ja. Og så kan du selvfølgelig trække i den igen, så starter den. Ja. Nej, slet den. Okay. Her har vi en af de lidt mere avancerede kloks. Josefine. Ja, den til den næste. Det her, det er en af de mere avancerede. Så jo flere redstone der er i, jo længere tid tager det for den at skifte. Grunden til det her, det bliver en klokke, det er fordi, at når den skifter derhen, så tænder det her. Jeps. Så kan se, det gør den om 13 ting. Og så vil den så tænde. Se. Den er meget simpel at lave. Men den tæller ned på de ting, der er inde i den. Jeg havde virkelig der. Jeps. Ja. Og det gælder også med kaktus og alt muligt andet. Godt, Josefine? Ja. Jeps. Og så har vi den, som jeg vil mene, er den hurtigste klokke af alle. Hvor man bruger en redstone komparator, hvor den redstone går tilbage til den. Og så hvis selvfølgelig vi alle, ligesom alle andre, så trækker i håndtaget, så stopper den. Det var sådan set de kloks, jeg havde på mig i dag. Så må vi se, hvad Josefine de har til jer. Ja. Vent lidt. 1, 2, 3. Det er faktisk. Det er. Jeg går ud fra, det var et hjerte. Jeps. Nå, men det var hvad vi havde for den her gang. Så ses vi næste gang i Redstone Lessons part 2. Og så er der kaktus.